Hej Steffen. Hallo. Kører fint. Det er godt. Den er heldigvis heller ikke så stejl her. Men jeg er stadigvæk nede i panikken. Men det skal nok blive en god dag. Jeg håber, du kommer derover for køkelsen. Håber jeg også. Med i morgen. Du sveder, Steffen. Det er også varmt. Men det går meget godt. Det er kanon. Du kører også næsten 20. Men der er stadig langt hjem. Ses senere. Ja, det gør vi.